antikbord der. Hey, så oh yeah, der er pause. Jeg regner med, at vi har ramt dig. Goddammit. Så skrider med det der parkour. Skills. Og jeg skal en excellent måde komme sådan bag egentlig. Det vil jeg lige prøve ud over sådan en kant der. Nej, det er gay det der. Vi skal også lige have ham ned. Ja, lav lige front jump ud over. Okay. Nej. Jeg lavede det der. Okay, jeg skal lige stå. Vi snakker centimeter. Jeg skal lige stå med ryggen. Ligesom din pæk. Nå, nej. Nu. Op for helvede. Ej. Pau, hold ud. Små ben. Så må du godt dø snart, ikke? Det kan vi se, sved i dansehus. Vi skal sgu da lave sådan noget dance til det. Okay. Bro, dude. Oh yeah, fuck yeah, se vi sved i dansehus. Kan du falde ud over vand? Jeg er sådan her. Okay. Nå, han gider ikke. Det er klamt. Ny map. Ja, ny map. Okay, sidste map bros, så slutter vi af. Jeg vælger. Vi tager en, god idé, rigtig god idé. Dig der lige sagde det der. Det var en skatter. Stand med 4, det var pure panic. Okay, let's go. Jeg vil smadre bror først. Jeg holder mig lige væk. Smad det der bevæg af det her for den. Hvor kan du bare slå det? Backwards der. Må smadre det der var. Oh yeah! Jeg skal lige ind og ramme ham der, den blå der, eller grøn der. Du kommer faceplant, mand. Du. Au! Den falder. Tumbo! Ligesom Berlinermuren. Okay. I'm here to take my revenge. Butt sex. Så det kan man. Så det mand. Skrevet. Så der er faceplant. Du. Tak lige den grønne der. Han tidligere ligger ham en skalle der. Du. Okay, black, nigga. Oh yeah. Fuck. Jeg elsker de der faceplants der, men det er så effekt på duk. Ej, du skal ikke hente mig. Nej, jeg prøver at sende en nigger der, udover hvis jeg sætter selvmord. Fair nok. Det er sådan der green guy. Hvis jeg ikke selv falder, fuck. Det sidder bare der, hvis du pikker der. Nej, jeg må komme ud. Jeg har på Sparta! Oh yes! This is madness. This is Sparta! Smack my butt. Ja. Nej. Goddamn cocksuckers! Backflip. I know. Sumo pikker død. Hvor fanden er det henne? What? Faceplant? Epic. Dance moves. Hey. Se min sved. Dance moves. Hallo, flyt dig. Fede svin. That's good. Finish him. Ja, så er det en flot sumo-røv, den der siger jeg. Fatality. Ja, fuck yeah! Fuck yeah! Nej! Fyr. Ja, der. Ja, fuck den. Lad os lige det dø alligevel. Det. For det gør vi sådan noget. Det er samme, bro. Nå. Sidste gang, bros, og så stopper vi. Det her spil, det er for sjovt. Ja, min bror! Så er det bros og mig. Igen. Okay. Jamen, jeg synes, det er det top for Money Case. Ja. Every day I'm shuffling. Det er jo shuffling. Fuck, hvor epic. Finish him! Fatality! Håber Se min røv, er den ikke fin?
Ej, hvad laver du, mand? Vi skal til at smadre de der vægge der. Butt sex. Der var sådan et sumo-tog der. Get on board the man train. Kan sumo egentlig være piger? Det er ret klamt. Nej, skrevet, mand. Sabotage bent, mand. Ja, skrevet dog. Altså, det gør jeg sexy, man. Goddamn, bro. Og så kommer den ikke af. Give me more chicken. Give me a fried chicken. Wow. Okay, nice. Nice lavet. Det skulle gøres. Det skal sgu bare gøres. Simpelthen. Woo! Og jeg sidder bare der. Woo! Godt, det. Og nikkerne lige vil være nede. Fed røv. Så kommer den grønne. Og nikkeren er ude. Ding ding. Det er den grønne måske også. Lav den. Ja, lav den. Vi sidder bare her og gør det. Ja, han er ude. Altså. Bend over, bitches. Nej. Oh yeah, red foxes. Ja. God damn it. Der er jo en kant. Get det her nu. Okay, you and me, bro. Flyt dig, dit Får du til at skåle? svin. Wee, se vi koldt med den kvart. Dit face svin. Flyt dig. Røven. Alright. Ja, så lav lige den der. Hvad tager de? Nå, pis. GTFO. Undskyld. This is madness! Så er ned, du er ned. This is Fuck yeah! Fuck yeah! Fuck, hvor er det sygt det der, mand. Hvor er det godt det der. Hvor er det godt. Nå. Nå, drenge. Eller brødre, hvis jeg kan sige det sådan. Ja, subscribe hvis I har lyst. Vi tvinger jer ikke. Skriv i under kommentarerne, hvad I synes, vi skal spille næste gang. Og ja, fix det der winery, hvis I er, hvis I kan lide os. Det gider vi ikke have. Men hvad har du at sige, Pau? Ingenting, godt så. Men Ikke rigtig noget. yes, som jeg siger, forbliv epic. Og vi ses i næste spil, vi spiller. Yeah.